Hos Update er fagmedarbejder Mogens Møller Olesen travlt optaget med at gøre det nye Update-katalog klar til udgivelse her i oktober måned. Men hvad er det egentlig, der er mest travlt med lige her på falderæbet? Det sidste er, at vi skal have nogle aftaler på plads, især med udenlandske oplægsavlere. Det her bliver som næsten altid det hidtil bedste katalog, og de udenlandske oplægsavlere, som vi gerne vil have fat i, er dyre og lidt vanskelige at snakke med, men det kommer på plads, det er vi helt sikre på. Tak for det.